Pami spørger, spyt lige dit bedste vers for os. Okay, skal jeg gøre det? Skal der velkommen i stuen, og ikke mindst velkommen til Junges Breaks. I dag skal jeg svare på de spørgsmål, som I har stillet mig i forbindelse med den Q&A, som jeg annoncerede her for noget tid siden. Og vi skal fejre, at Junges Breaks-kanalen har fået 400 subscriber. Men før vi går i gang med det, så skal I selvfølgelig lige huske at trykke på subscribe/abonner-knappen nede i hjørnet, og I skal huske at trykke på klokken. Det er vigtigt. Og jeg kunne godt tænke mig at starte den her video ud med at takke jer, fordi jeg kan mærke her på det sidste, at der er kommet rigtig meget smadret på subscriber-counten. Det er ligesom om, det går stærkere og stærkere og stærkere. Jeg tror måske, det er en blanding af, at jeg er begyndt at udvide mit publikum lidt mere, eller mine emner lidt mere, så det ikke kun er crate digging. Og så tror jeg også, det er, fordi jeg er begyndt at være med i et grotten podcast, og jeg synes efterhånden, vi er ved at få lavet sådan et rigtig godt community op herinde på YouTube. Så tusind tak for det. Jeg kunne ikke have gjort det uden jer, og I skal bare vide, at jeg elsker hver og en af jer. Lad os se at komme i gang med den her Q&A. Laurits Østergaard spørger, hvad er din største drøm? Parenthes, det behøver ikke at være inden for musik. Jeg tror, at min største drøm lige pt. Jeg har ligesom lidt to drømme, fordi jeg har to ting, jeg bruger rigtig meget tid på. Jeg har, for det første har jeg YouTube, som I jo nok ved. Og min største drøm med hensyn til YouTube, det er helt klart, at enten at kunne leve af det fuldtid, eller også at kunne skifte nogle af mine arbejdsdage ud med YouTube-arbejdsdage. Men det vil jo ligesom kræve, at der er en eller anden form for indtægt ved det, jeg laver her på YouTube. Det er også noget, jeg til daglig tænker over, hvordan det eventuelt kan lade sig gøre på et tidspunkt. Men det kræver i hvert fald i første omgang et publikum. Og selvom jeg har fået 400 subs, og det er rigtig mange, så har jeg ikke helt et stort nok publikum, vil jeg mene, til at tjene vold mange penge på det. Med hensyn til det andet, så bruger jeg også rigtig meget tid på min uddannelse. Jeg er i gang med at uddanne mig som elektroingeniør, og der har jeg da også en eller anden drøm om at opfinde et eller andet en dag, eller få en formel navngivet efter mig, eller en Junges konstant, eller Junges lov, eller sådan et eller andet. Næste spørgsmål, det er Crazy Dane TV. Han spørger, hvordan har du det med alle de hjemmelavede tracks og sjove sange, der bliver lagt op for tiden? Og der må han næsten referere til, ja, til alle mulige sange. Det er jo ikke engang kun YouTube, hvor der lægger sjove sange op. Det er jo også inde på SoundCloud og så videre. Jeg vil sige, jeg har det faktisk fint nok med det. Jeg har jeg selv i den grad skyldig i at lægge for sjove sange op på internettet. Hvis man går ind på min SoundCloud og tjekker, så kan man, hvis man scroller helt ned i bunden, så kan man se nogle sange, som er meget ironiske og meget for sjov. Yo, mange godt tror, vores stil den er ren, men det er den også, det pure crack cocaine. Jo, vi sælger det til fester, alle folk de elsker vores sortiment af crack rocks og væsker. Så jeg har det fint med det. Jeg har selv praktiseret den stil der. Så jeg synes bare, folk skal give den gas. Så spørger Crazy Dane TV, hvordan har du det med Michael Jackson? Selv har jeg været fan i mange år, og er så privilegeret, at jeg har oplevet ham til, eller oplevet manden live i 92 i Parken på History Tour. Det var sygt. Jeg har det sådan med Michael Jackson, at jeg synes, han laver mega fed musik, og jeg har lyttet til det i lang tid. Jeg er ret stor fan, fordi jeg synes, han besidder funken, som man siger. Og jeg har også lyttet en del til Jackson 5, og det er jeg helt nede med. Så er der selvfølgelig også den her sag med, at han muligt, altså han er blevet anklaget for at være pædofil og så videre. Jeg har endda også set Leaving Neverland dokumentaren. Jeg har den holdning, at jeg synes ikke rigtigt, man kan dømme ham, fordi altså jeg synes ikke rigtigt, jeg kan dømme ham, fordi jeg aner jo ikke, hvad der er sket. De to, der er med i Leaving Neverland, de kunne lige så godt være skuespillere og være rigtig gode til at gøre, altså til at lyve, kan man sige. Det er ikke fordi jeg er sådan overdrevet stor fan af Michael Jackson og bare blindt siger, at han ikke har gjort det, men jeg synes bare ikke rigtigt, jeg kan tage stilling til det faktisk. Jeg lytter bare til hans musik, og jeg er heller ikke af den holdning, at jeg synes ikke, man ikke kan spille hans musik bare fordi han måske har været pædofil. Man skal også nogle gange huske at adskille manden fra musikken. Så spørger No Guns, hvad er din top 3 yndlingsmusikgenre? Og den er nem at svare på. Nummer 1, det er helt klart hiphop. Nummer 2, det må være funken eller funkmusik. Nummer 3, det må være dancehall. Det er i hvert fald helt klart de tre genrer, som jeg lytter allermest til. Så spørger Andreas Arno, A99 Music, hvad er din holdning til den mere moderne digitale måde at lave hiphop på i dag, versus hvordan man gjorde i 90'erne? Og der tror jeg ikke, hvis man er en nørd og har fulgt med på den her kanal, så tror jeg godt, man ved, at jeg har nørdet rigtig meget, hvordan man lavede hiphop i 90'erne. Og jeg har også prøvet at lave hiphop, som man gjorde det i 90'erne, med blandt andet noget, der hedder en MPC 2000 XL og en Kai S900
sampler. Og det er et mildt sagt møjsommeligt arbejde. Grunden til, at de lavede det dengang på den måde, det var fordi, de ikke havde andre muligheder. Og jeg må indrømme, hvis jeg skulle være professionel producer i dag, så ville jeg ikke bruge det workflow der, fordi det er dræbende. Især, altså fordi det går så langsomt. Det går simpelthen så langsomt. Så man er meget ineffektiv producer, hvis man gør det på den måde. Hvis jeg skulle være producer i dag, så ville jeg helt klart bruge løsninger som Cubase for eksempel, eller Logic, og så gør det på den måde. Men til gengæld så mener jeg stadig, at det giver god mening i de her moderne dage at sample vinyl, fordi det kan give en fed lyd, men der kan også være mange samples på vinyl, som ikke findes andre steder. Det er den holdning, jeg har i hvert fald. Skud ud til 90'erne, skud ud til den måde, man lavede musik på dengang, men også skud ud til den moderne, digitale måde at gøre det på. Niels Bakke spørger, er du gamer? Og hvis ja, hvad gamer du så? Helt back in the days, der gamede jeg sygt meget Diablo 2 og Warcraft 3. Det er efterhånden ved at være lang tid siden. Det var da jeg gik i 9. og 9. klasse. Og så her i min... Altså sådan her lately har jeg nok mest spillet det spil, der hedder 7 Days to Die. Som er sådan et zombie crafting spil. Det er ikke super kendt, tror jeg. Så hvis der er nogen af jer, der kender det, så skriv lige ned i kommentarerne. Jeg synes, det var mega fedt. Og så spørger Niels Bakke også, hvad inspirerer dig til dine videoer? Lige i øjeblikket, så vil jeg sige, at jeg bliver faktisk ret meget inspireret af Dardash, som er en anden dansk YouTube-kanal, som laver sådan en review af dansk hiphop-musik. Det synes jeg er et ret fedt koncept, og det har jeg lånt lidt, hvis man kan sige det på den måde. Udover det, så er jeg inspireret af alle andre YouTubere, som beskæftiger sig med musikproduktion og snakker om musik osv. Så det tror jeg er det, der inspirerer mig til mine videoer. Så spørger Christian Pedersen, hvordan tager du beats fra et 4-takters loop til et helt track? Det gør jeg ikke så meget mere, fordi jeg laver ikke sådan vildt mange beats mere. Det er mest, når det lige giver mening her på YouTube-kanalen. Men noget, jeg har fundet det og har undervurderet i mange år, det er, at arrangement af musik er meget vigtigere, end man tror. Og man kan nå rigtig langt ved bare at tænde og slukke for nogle forskellige lag, man har i sin musik, og putte forskellige effekter på nogle forskellige steder. Så jeg vil helt klart råde folk til at studere arrangement, og måske i virkeligheden lytte til nogle af sine yndlingsproducere, og så lytte på, hvordan de har gjort det, og så måske låne lidt derfra. Og så med tiden udvikle sin egen stil. Det er helt klart way to go, hvis du spørger mig. Så spørger plademesser.com, hvilket beat synes du er det fedeste overhovedet? Det er fandme svært. Det fedeste beat overhovedet. Fik med DITC, tror jeg. Det skal tages med forbehold for, at det skifter konstant, hvad jeg synes, der er det fedeste beat i verden. Så spørger James Bond, har du nogensinde tid til at lave beats? Peace for Blitzkrieger. Skud til Blitzkrieger, og svaret er desværre nej, det har jeg ikke særlig meget, medmindre det har et eller andet at gøre med YouTube-kanalen her, fordi jeg bruger simpelthen altid på at lave videoer, så desværre, det er rigtig nederen. Især når man tænker på, at jeg startede året med at lave en video, hvor jeg sagde, at mit nytårsfortsæt var at lave flere beats. Alexander Berntsen spørger, af alle de plader, du har købt, som du ikke kendte i forvejen, hvilken har så overrasket dig mest positivt, og hvorfor? Skud til min homie Alex. Jeg tror helt klart, at den, der har overrasket mig mest, det er pladesjancen 79, tror jeg det er. En dansk plade, som ser meget leverpostejs-agtig ud, men så når man åbner den og ser om bagpå, så er der rimelig mange funky tunes, som man ikke helt havde regnet med. Hvis I gerne kigger på mine videoer, så er der en sang, der hedder, som jeg har uploadet, som hedder Jeg vil være din kat. Jeg vil være din kat. Jeg vil være din misse kat. Og den sang er blandt andet for den plade. Den overraskede mig eddermame. Og det var sådan, at jeg hørte den i pladebutikken. Ham, der stod ind i pladebutikken, han var sådan helt, what? Hvad er det? Emil Litsen spørger, Amen, Funky Drummer eller Impeach the President? Og hvorfor? Og til jer, som ikke er breaknørder derude, så er Amen, Funky Drummer og Impeach the President tre sange, som indeholder et break. Men der vil jeg sige, at der er, hvis vi kun kigger på breaket, så er Amen breaket helt klart mit yndlings. Det er det mest klassiske break ever, hvis du spørger mig. Funky Drummer kommer tæt på. Men jeg vil sige, Funky Drummer, den vælger jeg, hvis jeg skal lytte hele nummeret igennem. Den hører jeg tit bare, ja, altså hvis jeg bare sidder og chiller op og kan høre noget god musik. Hvis I øvrigt ikke ved, hvad et break er, så kan jeg lige linke til en video her et eller andet sted. Der har jeg nemlig lavet en video, hvor jeg forklarer, hvad et break er. Også til folk, der ikke forstår, hvorfor det hedder Junges Breaks. Det er typisk. Så jeg vil sige, hvis jeg skal lytte hele tracket, så er det James Brown med Funky Drummer. Og hvis det er breaket i sig selv, så er det The Winstons med Amen Brother. I am Ray Castro, aka min mand Ray Castro. Han spørger, jeg vil gerne vide, hvor du ser dig selv henne om 5 år. Om 5 år, der kunne jeg godt tænke mig at arbejde som ingeniør, men 1 eller 2 dage om ugen lave YouTube, og så tjene de penge, som jeg ikke tjener ved at arbejde
fuldtid hjem på den måde. Måske kan det være, at jeg arbejder fuldtid på YouTube. Det må fremtiden jo vise, men det er nok der, jeg ser mig hen om 5 år. Charlie spørger, hvem vil du gerne lave en collab med? Okay, hvis vi snakker danske YouTuber, så tror jeg helt klart, at den, jeg vil have mest til fælles med, det vil helt klart være Johnny Gade. Vi er nogenlunde på samme alder, og vi har rappet. Han rapper, og jeg har også rappet, og rapper også lidt stadig, så jeg tror bare, der er rigtig mange fælles interesser, der går ind over der. Hvis vi snakker amerikanske, så tror jeg helt klart, det vil være Peter McKinnon. Han er jo ikke engang amerikansk, han er kanadisk. Helt sikkert. Pay-me spørger. Spyt lige dit bedste vers for os. Okay, skal jeg gøre det? Det her, det er sådan mit to-go-vers, som jeg skrev omkring 2010-11 stykker, vil jeg tro. Så det kommer her. Københavns undergrund, for vi sætter ild i hus. Snakker slem, plus jeg crooner med på min midi blues. Farveri er kreativ, ligesom graffiti cruise. Checker Dame G-Funk, når jeg triller rundt i citybus. Render rundt på staden som en anden fidibus. Går på druk, men aldrig nogensinde på billibus. For jeg skinner som en stjerne i slummen som Sirius. Vores musik giver normale mennesker søger tinnitus. Cigaret i min hånd, og stærke væsker i min krus. Så fucking under jorden af tuben, den har minus views. Fuck Rynkeby, Junge, han presser den vilde juice. Mere avanceret end nogen anden, som I kan huske. Mækker hos på mærkelige måder, som er helt diffus. Ved ikke, hvad der sker, jo, men der er rigelig kush i Københavns gader. Og folk vader rundt som nomader. På gaden er der stener, jo, på væggen står der skader. Hår som bananer, jo, tro mig, jeg skrider. For jeg bruger rimer, ikke anabolske steroider. Hænger med de stægte, ikke dem, der løfter vægte, de er fordægte. Ikke true som de ægte knægte. Et helt klart vers, som jeg kan på ryggraden, fuldstændig vanvittigt. Og fun fact omkring den tekst der, det er faktisk, at jeg har engang performet den live i et fængsel op i Frederikshavn. Hvis I lagde mærke til det, så til sidst var der nogle linjer om, at jeg synes ikke, det var så fedt at teste ud, og sådan nogle gad jeg i hvert fald ikke hænge ud med og sådan noget. Den blev jeg ligesom nødt til lige at fjerne for værelset, fordi jeg synes ikke rigtig, jeg kunne stå over og få sådan nogle indsatte og rap om, at jeg synes, det var whack at teste ud. Og lille fun fact der. Pami spørger også, hvad er drømmen med alt det her YouTube-halløj? 100% drømmen er jo selvfølgelig at gå fuldtid, om ikke andet, så i hvert fald tjene nok på det, så man kan begynde at skifte nogle dage ud med sit rigtige arbejde med YouTube, så det tror jeg virkeligheden er drømmen. Så spørger Pami også, kan du anbefale nogle andre YouTuber, eller nogle YouTuber fra andre lande? Og der vil jeg helt klart sige, at nogle af dem, jeg ser rigtig meget, det er Peter McKinnon og Matty Hapoya. Og det var nogen, der virkelig fik min lyst til at lave YouTube tilbage, fordi det er bare magisk, det shit, de laver. Så helt klart dem. Jeg ser også en del PewDiePie, han synes jeg er mega dope. Når jeg skal opdateres på, hvordan man crusher den på YouTube, og hvordan man ligesom bruger algoritmen, og hvordan man optimerer for search og sådan nogle ting, så ser jeg rigtig meget den gut, der hedder Nick Nimmin. Ham kender I sikkert, hvis I er YouTuber. Så DSLR video shooter sagde også en del. Så spørger Wanda Mila, hvilke af dine plader er dine favoritter for tiden? Og der er det helt 100% de her to. To sekunder, jeg henter dem lige. Firehouse og Stilen af profilen. Det er mine to nyeste, og det er dem, jeg lytter allermest i øjeblikket. Vibum 007. Han spørger, havde du andre navne til din YouTube-kanal, eller kom Junges Breaks lige med det samme? Det var sjovt, fordi dengang jeg startede min kanal, hvis man går ind tilbage og ser den første serie, jeg lavede, der hedder Vinyl fra Kassen, så var mit koncept faktisk lidt, at det skulle være sådan lidt Godmorgen Danmark-vibe. Eller sådan lidt banjoslikørstue-vibe. Og så skulle det så bare handle om breaks og vinyl og crate digging og så videre. Så derfor så tænkte jeg Banyos Likørstue, Junges Breaks. Jeg ved ikke om det har været det, men noget i den stil er jeg ret sikker på. Jeg kan faktisk ikke præcis huske det. Vibum 007 spørger igen, hvad er din motivation til at lave videoer, går ud fra? Og min motivation, det er helt klart jer derude. Det er community-værdien i at lave YouTube. Det er en vild fed, tit rigtig fed respons, man får tilbage ved ligesom at lægge sig selv ud på internettet og snakke om det, man selv synes er fedt. Så 100% det er jer, der ser med derude. Og det er også derfor, jeg er så fucking glad for at have fået 400 subscribers. Magnus Nielsen spørger, hvem er dine top 5 all-time MC'er? Gerne både dansk og amerikansk. Puha, der tror jeg, at vi er ude i noget. Okay, nu blander jeg bare helt random og lige fra toppen af mit hoved. Jeg tror, det er Big L, LOC, Clemens på hans gamle shit, det var legendarisk. Mac Miller er også rigtig, rigtig hjernedød. Og Joey Badass, han dræber den også virkelig, især på 1999 mixtapet der. Så det vil jeg nok sige, sådan lige top of mind, vil jeg nok sige, det er dem. Sådan rimelig klassiske MC'er faktisk. I.V. Holm spørger, hvad vil du gerne huskes for i hele dit liv? Wow, det er et stort spørgsmål. Enten vil jeg gerne opfinde et eller andet sindssygt, som jeg kan blive husket for, eller også vil jeg gerne blive husket for, at selvfølgelig måske huskes for at have været blive en stor YouTuber eller et eller andet. Noget i den stil. Men det har jeg faktisk ikke tænkt over. Så spørger sindssygt spændende skud til Martin, min homie, som har en kanal sindssygt spændende, som jeg helt sikkert skal gå hen
derhen og subscribe til. Hvad er det mest cringe moment, du har haft, mens du har lavet en video? Eller når du har set tilbage på, på en gammel video? Jamen, jeg har faktisk tænkt over at lave en video, hvor jeg reagerer til mine gamle videoer, fordi jeg synes virkelig, nogle af dem, de er cringe. Eller hvis man ikke kender ordet cringe, så betyder det sådan pinligt. Jeg tror, på et tidspunkt, der filmede jeg i en butik i Hamburg. En butik, der hedder Pure Soul Shop. Og der havde jeg ikke helt forstået. Altså, der gik jeg faktisk bare ind i butikken og sagde, hey, må jeg godt filme herinde? Og så begyndte jeg at filme. Fik selvfølgelig lov, og så begyndte jeg at filme. Men jeg har sidenhen fundet ud af, at man skal lige gå ind i butikken, skal man kigge sig lidt omkring, og så skal man snakke lidt med hende eller ham, der står bag disken. Og lige smalltalke lidt, og så ligesom levere den på en lidt anden måde, end bare gå ind og sige, hey, må jeg godt filme her? For det var eddermame cringe at filme ind i den butik der, fordi man kunne godt mærke, at hun var ikke helt comfortable med, at jeg bare gik rundt med mit kamera ind i hendes butik. Og hun synes det var sådan lidt weird. Så det var ret cringe, vil jeg sige. Grønne podcast, skud ud. Husk at subscribe. Nu hvor alle YouTubere udgiver sange, hvornår udgiver du så din? Oh my god. Ja, jeg er jo rent faktisk i en position, hvor jeg kan rent faktisk rappe og producere musik og sådan noget. Så hvornår fanden udgiver jeg min sang? Altså, jeg har faktisk en lille bit smule. Jeg har noget i ovnen faktisk, som jeg har overvejet at gå videre med. Og der er faktisk et, lige øjeblikket, så skriver jeg til DJ Spinnerbeat, hvor jeg godt kunne forestille mig, at det kunne blive sådan en YouTube Youngest Breaks kanalsang. Men nu må vi se, hvad der sker. Det vil jeg lade være uvist so far. Og det var alle spørgsmålene. Tusind tak, fordi I spurgte om alle de her spørgsmål. Jeg var faktisk lidt bange for, at der overhovedet ikke ville komme nogle spørgsmål, men der kom en hel del. Så føler jeg også på en eller anden måde, at vi er kommet lidt tættere på hinanden på en eller anden måde. Sådan. Men tak, fordi I så med. Husk at subscribe, husk at like, husk at dele, husk at trykke på klokken og alt det der. Og have det rigtig hjernedødt, til vi ses igen. Brr, brr, brr.